God aften. Vi har fået den kæmpe ære at uddele årets Robert til bedste mandlige birolle i en tv-serie. Og de nominerede er... Anton Jejle, Liberty, Elliot Crosset Hove, Roen 4, Jesper Groth, Klaphat, Lars Rante, Krier, Simon Sears, Herrens Veje 2. Og Roberten for årets mandlige birolle tv-serie går til... Ja! Lars Rante! God job. Fint tøj. Du finder Mads. Jeg skulle have sagt, at det skulle komme nu. Ja. Vi er jo alle sammen afhængige af hinanden i denne her branche. Vi er jo prisgivet, hvis der ikke er nogen, der gider at bruge os. Og nogle år, så er der Robert, hvor man ikke er med. Man tænker, kæft, godt, jeg ikke er med til den lortefest. Og så nogle år, så er der pludselig en caster, der ringer til en. Rie Hedegaard. Tak. Som siger, Lars, kunne du ikke tænke dig at prøve at give et bud på den her rolle? Og jeg læser manuskriptet og tænker, fuck, det er en fed ting, det der. Tænker, hun har tænkt på mig, en lille lort. Altså, hvor er Roland Møller hen i den her sammenhæng? Han var åbenbart ude at rejse. Nå, men... Og så tænkte jeg, at jeg skal eddermame gøre mig umage, hvis jeg skal pulle den der off. Og, så jeg arbejdede selv hårdt, men man kan aldrig lave sådan noget i den her branche, uden at der er en masse andre mennesker, der hjælper en, støtter en. Og det er det, vi gør, når vi laver film, det er, at vi hjælper hinanden. Passer på hinanden, og nogle gange er der nogen, der er fremme, og nogle gange er der nogen andre. Nu er det tilfældigvis mig, der står her i dag, men det havde jeg ikke gjort, uden at Miso-drengene havde haft visionerne. Uden at Christoffer Bo havde sagt, Lars, det gør du, det skal du gøre. Uden at jeg havde en skøn samtale med... fuck, det har jeg glemt nu. Det er sådan noget, man gør. Nå. Men i hvert fald, så er der jo en masse mennesker, jeg skal takke. Henrik, som lavede sminke, som lavede det her flotte ar. Og alle de ting, som er med til at løfte en præstation. Så jeg var super stolt og super glad over, at når man ligger sig i selen, er der så nogle af jer kammerater, som siger, fedt gået. Og det kan godt være, at man hænger medaljer på idioter. Men når jeg går rundt derhjemme og ser på den her... Så vil jeg jo være super stolt over, at mine kollegaer alligevel har tænkt godt gået, fordi det vi jo også lever af, det er at få det der skulderklap og fortælle de der historier, som gør indtryk på andre. Så, jeg har sikkert glemt nogen. Jeg har glemt Dar Salim. Minor detail. Tusind tak, brother. Det var fantastisk at arbejde med dig, også selvom du ikke er på urbanplanen. Og Kenneth, som sidder dernede, og alle de andre rockerdrenge, det var en kæmpe, kæmpe stor fornøjelse. Tusind, tusind tak for prisen. Stort tillykke til Lars Rante. Er det ikke bare dejligt?